Hej, det er Peter her fra Facebook-gruppen Vandkugler, som jeg skrev inde på væggen for en uges tid siden. Så lovede jeg at lave en lille video med farverne på vandkuglerne, og det kommer så her. Jeg har så også en lille opdatering på nogle af de planter, som jeg har puttet ned i kuglerne. Men jeg tager farverne i vilkårlig rækkefølge. De står her alle sammen, og så tager jeg dem, som de nu kommer. Er du klar? Starter med pink. Håber jeg, at du kan se det. Du er pink. Så er der hvid. De er så levende, de her kugler her. Sådan der. Og hvid. Så er der orange. Så er der sort. Så er der grøn. Så er der mørkegrøn. Så er der gylden. Så er der gul lime. Så er der rød. Så er der klar. Husk med klar, når man putter dem i en vase og putter vand i, så bliver de gennemsigtige. Der kan man lave nogle meget sjove ting ud af. Så er der blå. Til sidst så er der lilla. Det var de 12 farver. Grunden til at jeg har dem i sådan nogle æsker her, det er så jeg nemmere kan vise perlerne med nogle blomster og noget. Så jeg har simpelthen 12 forskellige kasser af dem.
Så det var farverne. Jeg snakkede om i min første video, viste jeg den her, som fik skiftet vandkugler, og det er så tid igen. Og jeg vil godt vise, hvor store rødderne er blevet på den. Den kan altså godt lide vandkugler. Og se, ovenikøbet de er vokset igennem. Rødderne er vokset igennem vandkuglen, det synes jeg, der er meget godt klaret. Så vi skal have nogle andre i. Jeg havde et billede på for noget tid siden, hvor der var en gren, der var brækket af, hvor jeg ville prøve med, hvor jeg ville putte dem i vandkugler, hvor de havde ligget i gødning. Den døde desværre, fordi der var sygdom i. Det havde så ikke noget med vandkuglerne at gøre. Men den plante, hvor grenen var faldet af fra, den var syg. Så den døde altså og blev smidt ud. Så jeg har fået fat i nogle nye kugler til den her. Ikke at den har brug for det. Den har det vist meget fint med de vandkugler der. Men jeg tænkte, så vil jeg prøve. Og se hvordan det ser ud. Om man kan se nogle effekter af det. Og det er så lille af vandkugler jeg har her. Spørgsmålet om jeg kan få den ned i her igen, eller om jeg måske skal have fat i en anden. Det kan den godt, lige klare sig lidt her. Jeg har taget almindelig gødning og blandet op med vandkuglerne, og selvfølgelig i forhold til den blandingsforhold, det nu er til 1 liter vand. Her der er et halvt mål til 2 liter vand. Så jeg kan give en opdatering på, hvordan det bliver, det her. Jeg kan godt se, at den skal i en større vase, men jeg har ikke lige med mig lige her. Det var nummer 2 ting. Så har jeg vil gerne vise, jeg havde en orkidé. Min datter havde en flot orkidé her. Og den har stået i vandkugler i, det ved jeg ikke, er det snart 1,5 måned, 2 måneder måske. Har det rigtig, rigtig fint i de her vandkugler. Den har ikke tabt blomsterne eller noget. Den er rigtig, rigtig pæn. Så det virker altså med orkidéerne. Så har vi den her. Den har jeg også taget et billede af og vist. Så vil jeg da godt lige vise nede ved rødderne, hvordan det ser ud. Efter at den er kommet i vandkugler. Der er en masse rødder, der er på vej. Kuglerne skal godt nok skiftes, men det klarer vi en af dagene. Så var der den her, som jeg også havde lagt et billede på af. Som også har det rigtig, rigtig godt. Jeg skal også snart skifte vandkugler, men det klarer vi også. Det var sådan set det. Det kunne være sjovt at se nogle af jeres billeder med, hvordan I bruger jeres vandkugler, vandperler. Så vil jeg da lige slutte af med at lave sådan en lille vase her. Med nogle afskovne blomster. Husk, at når det er afskovne, så skal der vand i bunden, for de suger en del mere vand end bare planter. Så husk at hælde lidt vand i. Det er måske lige for meget, men det går nok lige nu. Min bedre halvdel har været ude og købe 2 bunde til mig. Der er for 12 kroner. Vasen, den ved jeg ikke, den er fra IKEA, koster garanteret en 20 eller sådan noget. Og så er der 10 gram vandkugler i gylden. Så får vi sådan en her, med lidt dejlige farver her, når det vil være så koldt. Det var det. Tak for den gang.